Det er rigtigt. Det var faktisk en lille film, det hvide sten og så ved jeg så godt, det næste til. Og lige så har det lidt en færge. Det er rigtigt. Så kan jeg færge. Så kommer vi en færge over. Vi kommer også til din fest. I sitter bare, jeg står bare lige der. Sitter du bare en god morgen, Anna? Tak for dig, Linda, og tak fordi du har været ved os så lang tid du har. Og det skal vide, du har betydet rigtig meget for os alle sammen. Og det er så dejligt, når man møder ind om morgenen, at du altid smiler og glad, og lige siger godmorgen til os alle sammen. Og er der mere, vi lige kan fortælle sammen? Det er ikke så godt, når man plejer at holde øje med mig kaffe, vi drikker. Vi drikker meget kaffe. Der kan godt komme en kommentar en gang imellem, at vi drikker lidt for meget mælk, og at nogen har været igen fra det, når jeg hovedet min smertekning, og det skal vi selvfølgelig nok gå videre med. Det bliver ved med at være en gåde for mig. De der 18 liter mælk, jeg henter om mandagen, hvor fanden bliver de af, når vi når onsdag og torsdag? Men vi har altså også glædet til vores leder overbeviser, at der er alt for mange ansatte her. Det må være lidt. Ja. Så ved jeg jo godt, smerte hovedpine. Vi har jo en stor del af jer. De skal jo have de 5 liter. Ja. Men vi vil i hvert fald sige tak for dig, og så vil jeg sige, at vi kommer til at savne dig alle sammen. Det er stort tab for os, at vi skal sige det til dig. Men jeg håber, at du kommer til at nyde dit otium, og at du kommer til at bowle en masse, og kommer i fitnesscenter, og at ham manden, han tager sig lidt af sig selv. Kære Linda, tillykke med efterlønnen. Nu begynder dit nye job. At hygge, slappe af og gøre plads til, eller gøre præcis, hvad du vil. Vi har sat stor pris på din indsats og hjælpsomhed. Mange kærlige hilsner. Maria, Lotte, Katrine, Christina, Kirsten, Nana L, Malene K, Elisabeth, Maria B, Nana S, Malene D, Louise T, T, og Helene, og Pia, og Vibeke, og Janne, og Rakel, og Mette BR, Camilla, Louise C, Stine, Louise D. Hold nu op en masse bogstaver. Lise, Linette, Line, Jette, Anne-Sophie, Anita, Louise K, Nele, Lisbeth, Lone, Lene og Anja. Tak fordi du lægger dem op. Jeg har skleroseafdelingen. Den kalder jeg jo. Jeg står bare lige der. Wow, det ser flot ud. Ja, det er rigtig fint der. Det er meget flot. Jeg har fået en gave af 10. Er der nogle papirer til mig? Og 10 har også skrevet et fint kort med lidt hjælp fra Google Translate. Det er også okay. Selvfølgelig, det skal bare hjælpe med grammatik. Jeg er ikke så god til grammatik, så det skal bare være lige så direkte. Så. Det er så fint, 10. Rigtig godt. Og sådan et rigtig fint tørklæde i julefarver. Hold da op. Du har også en rød. Og rød og blå kan også komme sammen. Den varme og det blå. Kære Linda, vi vil gerne sige dig tusind tak for godt kollegaskab, dejlige snakke på gangen, og ikke mindst for varm kaffe hver dag, så ved jeg ikke, hvem det er. Vi under
den bedste start på alt det nye, der venter dig i livets næste etape. Mange kærlige hilsner. Dennis, Mette, Ane og Tina. Det er jo kodeordet med jer. Det er den, jeg kan have med. Og det er flot, Kære Linda, det er svært for mig at skrive disse afskedsord. Men jeg synes, at du har arbejdet så hårdt i så mange år, og nu er det tid til at slappe af og nyde livet. Vi har arbejdet sammen i næsten 5 år, og jeg føler, at vi altid har passet godt på hinanden. Både i arbejdet og i livet. Tak for de 5 år sammen. Tak fordi du har været der for mig, når mit humør ikke var på top, eller når jeg havde spørgsmål. Kort sagt, tak for at jeg kommer til at savne dig. Tillykke med, at du nu går på efterløn, og tillykke til mig, fordi jeg får en ny kollega. Er det ikke rigtigt? Der er et lille men. Vi må ikke glemme vores aftale, hvis en af os vinder i Eurolotto. Fordi hvis en af os vinder, så har vi en aftale, ja. Og så skal vi prøve vandflyveren, og så København, og så spise derovre. Det kan godt være, at jeg vinder lotto i dag. Det er fredag. Så måske i næste uge, I skal bare holde afsked for mig. Jeg tager lige en tur. Ja. Det kender jeg godt. Det kender du godt, hva'? Ja. Det er mig, Sibi selv. Det er gave til alle vores grupper der. Ja. Så håber du kan godt læse. Jeg tror, du kan godt læse der sådan. Det har jeg sandt skriver sådan bare ret lige. Kære Linda, vi vil alle gerne sige en stor tak for alle de dejlige stunder og for den fantastiske tid, vi har haft sammen på arbejdet. Du har ikke kun været en kollega, men også en ven, som vi altid vil huske med varme. Vi ønsker dig alt det bedste i din efterløn. Må denne nye fase fyldes med glæde, afslapning og tid til alt det, du holder af. Med kærlig hilsen 10, Ole, Twang, Chung, Kate, Annette, John, Jeanette, Christina, Tina, Sanna, Lene. Nej, nogle fine prøver her. Parfume. Ja. Og glykoltoner til alle skintyper. Husker det. 300 gode kroner. Ja, det er til vores. Ja. Vores alle sammen der. Det er den bedste butik at få gavekort til. Ja. Jeg har mange ting, ja. Ja, det bliver den her. Ja, over lige skulderen. Så er det nu, at du gerne vil herfra. Så det er nu, du får i ro. Og nyde tilværelsen. Vi ønsker dig alt muligt held og lykke. Pas godt på dig selv. Kærlig hilsen, Connie, Lene H., Maria, Jeanette, Anne Christensen, Mette Ro. Hedder hun det? Ja. Marie Louise og Tulla. Fornemt. Flot. Men så er det også tid til at komme afsted, kan jeg høre. Det er nu. Det er nemlig nu. 3 dage tilbage, så er vi væk. Ja. Ja. Nej, det er den kloge Ole. Den er rigtig sød. Ja, en sød, ja. Den er
du skal også stå. Jamen altså, det er jo renhed. Den er rigtig sød. Ja. Så var det godt, jeg ikke valgte vin. Ja, det var ikke så. Det er den anden derovre. Ja. Undskyld. Ja, men det er ikke noget. Det er fint. Den her, den er i hvert fald også rigtig, rigtig sød. Con cũng có quà riêng cho bạn người đàn tới ăn cái cái này. đúng rồi. Áo Áo cái liền cho nó tặng là cái khăn thôi, khăn con mua ở Việt Nam. Ja, Linda, tak for indsatsen. Du er virkelig service-minded. Wow. Det er fra Svøb, ja. Og god kollega og stabil. Jeg ønsker dig et dejligt otium, som virkelig er fortjent. På vegne af Så er der forsyning og service. forsyning plus service. Nå, det er sådan noget lignende, der skulle stå i hvert fald. På vegne af forsyning. Er det vist et og, men sådan et og. Sådan et og, Ja, det er lige det. Ja. Men så har jeg også haft 5 gode år herude. Ja, det er rigtigt. Ja, fra at jeg var kommunal dagplejer i 30 år, indtil coronatiden. Ja. Og så det der? Ja, det var det, fordi det var der, det blev lige pludselig meget koldt og upersonligt i dagplejen, der med, at vi skulle få børnene ind ad døren, og vi skulle vaske hænder på dem, og vi skulle vaske legetøj af, og vi skulle gøre rent om morgenen efter egen familie, og om eftermiddagen efter dagplejebørn. Det blev simpelthen så til sidst, så tænkte jeg, nu skal jeg lige væk hjemmefra. Det var lige præcis 30 år. Jeg startede i august 90, og sluttede så i august 2020. Hvor jeg fra MSA. Ja, det er rigtigt. Ja. I 2 gange 3 måneder. Ja. Ja. Men det var også rigtig, rigtig godt. Det var en dejlig afdeling. Ja. Der lærte jeg mange gode ting af Pia Ja. og Tilde. Ja. Ja, det er bygget redde. Nå, der er ikke noget. Det er 10. Det er 10. Der lukker noget op. Det er godt. Det er ungerne. Og den ene er hovedløs. Nå, jeg er simpelthen råd af. Ja. Jo. Er det ikke bare sådan, at man kan sætte på? Jo, skal vi lige finde hul. En ære at arbejde sammen med dig. Jeg vil aldrig glemme vores fælles stunder. Nyd din nye frihed. Varme hilsner fra Kate. Du skal lige vide, når vi snakker vin, jeg er til hvidvin. Altså det der er koldt, ikke? Rosévin og hvidvin, der kan jeg godt lide et glas en gang med. Men jeg er aldrig blevet rødvinsdrikker, for jeg synes, det er sådan noget lunkenpis, det der rødvin. Ja.